Og velkommen til The Caster. Jeg spiller sammen med min fætter Sebastian, så han hedder XD. Og vi skal lige spille lidt Counter. Så... Tiggeren. Nå ja, det er rigtig Tiggeren, han har givet sig navn. Det er en lille bøsrøv. Og jeg er ikke sådan rigtig, jeg spiller sgu ikke så meget YouTube. Man kan ikke høre mig. Okay, man kan ikke høre ham. Han hedder Tiggeren. Er du inde? Nå okay, vi er klar. Det er så fucking cheat. Hvad var det? Du var inde, og så går du hen til mig. Jeg står og venter på dig. Jeg skød sgu da bare. Jeg vidste ikke engang, du var inde. Jeg troede bare, at du... Han dræber mig. Hey, kan man godt købe våben? Nej, det er en gun game for fanden, ikke? Det er der, hvor du bedre. Og sige no. Du er så bum. No for fanden. Jeg har svært ved at finde rundt i den her bane. Der er du. Hey, lad være med at glo på min skærm, dit. Jeg kigger på den der skærm, ikke? Ja, helt sikkert. Jeg går bare hen og slår dig ihjel. Sig lige no, det er ikke så svært at sige nej. Lad nu være at blive sur hele tiden. Det er bare et spil. Chill out, bitch. Ja, okay, det skal jeg også bare sige hver gang. Jeg laver ikke noget. Hold nu kæft. Det er bare et spil, Magnus. Du skal bare tage det roligt. Du skal bare. Nej, men jeg har bare sådan nogle virtuelle penge, ikke? Den mister jeg ud over hele gulvet, ikke? Ja, du fløj væk. Godt for den nyhed. Ej, skal man starte tilbage hver gang? Hvorfor er det, vi skal vote hele tiden? Der var en frækkert. Han har skide, og så skal jeg skide skæg. Ha, 4 liv tilbage. Det er måske ikke lige. Ej, jeg havde også noget lort her. Ja. Du er en kæmpe en. Det gjorde det der. Det må man ikke. Det er ulovligt. Jeg spiller sådan lidt handicappet lige nu. Du er mere handicappet. Ja, mere. Det skal jeg nok. Hold nu kæft, de bøsserøv. Nu får du på, for nu har jeg fået et bedre våben. Hvad? Nu er jeg shotgun. Det skulle da ikke særlig godt i den her bane her. Der skulle være fucking langt ind til alle andre. Men mindre man stiller sig et sted, hvor du skal gå tæt på mig. Det var smart. Jeg er bare så fucking klog. Jeg ved. Jeg kigger ikke dit fede svin. Se, jeg havde endda ryggen til at komme ind. Jeg vidste ikke, hvor der var din ged, mand. Ej, det her våben der er sådan noget lort i den her bane. Ja, jeg sad lige og tænkte på det samme. Ej, jeg havde den med shotgun. Jeg brugte 4 skud for at ramme dig, og du står bare og glor. Ja, sådan egentlig. Ja, den er dejlig, den her. Ja, nu kan jeg være en rigtig fusker. Hvor er jeg bange. Løbe.
Op, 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 op. Bange for Mr. Nuka, hva'? Ja, ja. Mr. Nuki Nubi. Hvor er du henne? Ah! Ah. Fuck af! Du fik mig til at dø, bare fordi du river min mus ud af hånden og cheater ordentligt meget. Han var den dårlige til at hver gang jeg dræber ham, så gør han et eller andet dumt ved mig. Som at rive min mus ud af hånden på mig. Hej! Må vi sidde lige og spille, ikke? Så jeg skal lige dræbe ham. Nå, hej Mark. Jamen, jeg kan jo se dig, men jeg kan bare ikke rigtig ramme dig. Ja, der blev du forvirret, fordi jeg ramte dig i hovedet. Hvor dårligt. Hej Mark, du kommer vi lige i gang med en omgang counter. Counter-Strike, det er det seje. Hvor er han? Det vil ellers man findes med. Jeg ved bare ikke, hvor ham frækker den er henne. Hvor meget liv har du, Sebastian? Okay, jeg er 100. Ej, der gik du lige noget om bro. Sådan. Sådan, så fik jeg dig ved at sidde på huset hele tiden. Sebastian, jeg synes det er sjovt at tænke på, at du har dræbt mig en gang. Altså ved at få mig til min mus. Her, den havde jeg ikke lige set komme, den der. Okay, men jeg først er jeg over sådan en lille bums. Ej, jeg kan ikke ramme. Ej, hvor var det dårligt skud, det der. Jeg står bare ude i luften. Løb. Hej, drenge. Hej. Hej, det godt? Ja. Han siger, Super. kom Magnus. Der er 2 i det. Hå? Der er 2 i det. Ja, du var slag, jeg ved det godt. Haha. Gøy. Ja. Du kender mig, jeg er sådan en sniper-type, og jeg kan ikke finde ud af alt det der andet lort der. Det var sjovt. Jeg havde 10 liv. Hey, du har den der sniper, men hele tiden skal lade igen, ikke også? Nej, shotgun, det er også det, jeg mener. Hey, der er ikke kommet ind på mit hold. Jeg gider ikke have ham. Sig til ham, at han skal smutte. Hvor er du henne? Død. Ham den anden er altså lidt irriterende at spille med. Kan du ikke lige smide ham ud af banen? Ej, kan vi ikke bare lave et private game? Jamen, så var lav et. Har jeg spurgt dig om en kugle, eller sagde jeg bare, at du skulle lave et? Ja, det synes jeg. Han dræber alligevel ikke nogen, så det burde ikke gøre en stor forskel. Nej, nu har jeg den her lort. Ej, jeg kan altså ikke lide det her på. Okay, det dræbte han ikke. Ja, han har allerede fået et godt våben. Han har ikke dræbt nogen endnu. Han er... der kom en ny ind på dit hold. Og du lavede revenge, det er flot, hva'? 13-6, fordi det er ingen kill, du lavede på mig. Det var ved at tage min mus og lade mig falde ned for en bygning. Du hævde den ud af hånden på mig og stod og legede med den, og jeg kunne ikke... Det er rigtigt nok, jeg trykker selv på knapperne, men det var fordi jeg gik i panik. Så dumt. Her. Kom nu. Ej, hvor lang tid kan jeg tage? Han står derovre. Han står der, han venter på dig. Han står og kigger samtidig, nu løber han over på den anden side af din base. Han sidder fast. Ja. Der kommer du! Ui! Altså, min fætter sidder lige ved siden af mig, så ved jeg det. Ja, nu får du på. Nu får du. Ej, nu er der begyndt at komme flere ind i banen. Det er jo ikke sjovt. Ej, her er det. Hvordan kan han have det der våben allerede? Det er bedre end mit. Time to fight. Nej, fight. Ej, nej. Men jeg gider ikke nu for alle sammen. Sebastian, kom find en ny bane.